Hemfilias produkter er 100% naturlige, veganske og økologiske, og derfor har vi selvfølgelig også sørget for, at der er tilsat minimalt indhold af konserveringsmidler. Der er kun det indhold, som der absolut skal til, for at cremen holder længe nok til at bruge den. Vi har fået udviklet det her specielle pumpesystem, som ser sådan her ud. Det er en meget lille pumpe. Og det gør også, at nogle gange, så kan pumpen drille lidt, fordi der er lidt lang vej ned til tuben. Løsningen er at lade være med at åbne produktet, før det er absolut nødvendigt, og du skal have det sidste af din creme ud. Nummer 2, så kan det være en god idé at opbevare cremen stående, så vidt muligt. Og 3, sidst men ikke mindst, når du pumper, så sørg for at holde produktet nedad, og så tryk lige så let ind på tuben, mens du trykker på pumpen. Man kan se her, så duer pumpen ikke lige nu, når jeg ikke gør det. Men når jeg så bruger det her lille trick, så kommer der på mystisk vis creme ud af en tube, som nærmest er fuldstændig